Hver gang jeg hører musik med rytmisk trommestik, så starter der i mig en meget mærkelig mekanik. Det swinger i min krop, og hjertet giver et hop, mens mange spørgsmål svirrer i mit hoved uden stop. Hvem må blive den første fyr, som jeg skal danse ud med? Hvad vil han sige til mig, når han byder? Hvorfor vil jeg pludselig af en anden vej i mit sted? Skal jeg neje dybt og takke, eller sige top og dans nu med mig? Hvem siger også, at der kommer nogen og inklinerer? Hvad skal man må gøre rigtigt, så det netop sker? Hvorfor har jeg aldrig lært på en fyr at reagere? Jeg vil slå den enkelt kommer lige nu og her og danser med mig. Skal jeg have mit ansigt lagt i rette blide folder? Være dyr i sexet eller bare lidt pikant? Hvorfor skal en pige kunne spille den slags roller, når en fyr kan nøjes med at være helt kontant? Kom dans nu med mig! Hvem har sagt, at pigen hun er bare den, der venter? Hvad er det for en lov, som også skulle gælde mig? Hvorfor skal jeg bare stå og glo til fyren henter mig i mørket frem i lyset ud til dans, som om jeg virkelig nu var hans og ikke nogen hans? I kan tro nej, hvem må være, hvorfor nej?